Hej og velkommen til Brommes Grotte. I dag der skal vi kigge på et lille nyt webkamera fra Creative. Det er en 1080 kamera med 60 frames per second og sådan noget. Modelnummer den hedder, hvad står der her? Modelnummer VF0760. Så må vi se hvordan den kører i forhold til mit Logitech kamera vi kører med lige nu. Så lad os se hvad den kan. Vi kan i hvert fald starte med at se, hvad kassen har, den indeholder. Så her er min kniv, så kan vi lige skære den op. Sådan her, så vi kan komme ind. Se, hvad den indeholder her. Ja. Der har vi trækker ud. Det var resten af kassen. Væk med den. Der har vi ikke noget, så er jeg væk. Og her har vi kameraet. Nu må vi se, hvad ellers har her i. Jeg har det her, der var simpelthen manualen, og jeg kan mærke, at der er en CD her i også. Det skal vi heller ikke bruge sådan noget lige nu i hvert fald. Og så er det her pap her. Vi kan ud af det her. Der var det inden, og videre rundt her. Og nu op. Sådan der. Emballagen er da godt nok. 30 pakke ud allerede. Nu kan jeg se på det hele. Den vej op. Og der er en ledning igennem her også. Det var en træls måde at pakke tingene på. Sådan her, der har vi kameraet i sig selv med sin holder. Ikke særlig stort. Og se linsen der sidder heroppe. Den er så ikke justerbar, desværre, med fokus. Så, men lad os prøve at få den sat til. Og få sammenlignet begge kameraer mod hinanden. Eller side by side, eller hvad vi nu kan finde på, og se hvordan de kører individuelt. Ja, nu har jeg så prøvet at sætte de her kameraer op på computeren, og som I kan se, så er der meget stor forskel på kvaliteten af Logitech's 720 opløsning og Creative's 1080 opløsning. Det er ikke 1080. Det kan godt være, de skriver på kameraet, det er 1080, men det er sataneme ikke. Billedet er grumset, billedet hakker. Det er for ringe af Creative, efter min mening. Jeg har set andre kameraer derude, der er bedre i hvert fald. Et godt eksempel her på hakkeri, det er bare, da jeg kører min hånd her, så kan man se, hvordan den slører, og kameraet begynder at fokusere frem og tilbage. Det duer virkelig ikke. Begge kameraer sidder cirka samme afstand op på skærmen heroppe. Det kan man se, når man sætter mine fingre op til billederne. De sidder meget tæt på hinanden. Det er sgu ikke godt nok det her, det er det ikke. Jeg har sgu ikke så meget at sige om det her kreative kamera. Det skulle være 1080'er, men mit gamle Logitech, som kun er et 720 kamera, det klarer det altså meget bedre, også med dens autofokus i forhold til Creatives. Der står også heroppe på linsen her, at den har autofokus 1080p, og det skulle være en 3,55 mm lens. Det har Logitech'en altså også. Så der er noget galt her. Det er ikke en 3,55 mm lens. Det kan man tydeligt se på billedkvaliteten. Meget der er zoomet til hinanden. Der foregår noget inden det kamera, som ødelægger oplevelsen. Det er helt sikkert. Så under standardopsætning, der er det i hvert fald en tommelfinger nedad. Og så må vi se, om jeg kan få den indstillet. Men jeg tvivler. Fordi det her, det er meget ringe. Rigtig, rigtig ringe. Så Logitech, du vinder stadigvæk. Creative, nu må vi se, om vi kan få dig til at markere ret. Hvis I kan lide den video her, så må I abonnere for flere videoer, der kommer. Og det vil jeg sætte stor pris på. Ellers, have en god aften.